sådan min tur. Det er din tur. Oh, Johnny. Måske skal du lære. Gustav. Gustav. Og jeg er keyboarden. Og hvor han er? Mouse like a mouse. Det er mig, der siger det. Mouse like a mouse. Her, der tror jeg bare, vi er på... Åh, oh, derovre! Vi har sten! Vi har olie! Det er det, vi skal bruge til. Nej, den er anden. Hold løb ind i det derovre. Har vi ikke noget der? Jeg kan ikke huske. Der er en skrueting derovre. Bare gå ind ad døren. Prøv at lukke på lige. Nej. Åh. Er det tror jeg ikke, det er så meget. Åh, endelig, mand! Efter alt det tid, så sidder der et lille bøsse ud til mig. Fuck min pæk. Jeg tror, vi... Den var, ja, den var. Nej! Stop.
pølse! Gustav. Vi ser det. Alle dem der er med, de skal bare synge, hvem vi ikke kalder Gustav, fordi dem, det er bare, hvem vi ikke er. Hvem vi ikke er. Selvom han er fucking lækker i det spil. Men tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide videoen, så kunne I give den en like. Og hvis I rigtig godt kunne lide videoen, så skal I bare voldtage den subscribe! Yeah bro. Okay. Og det var altså alt. My name's Steve.